Hejsa, og velkommen til den her video. Jeg har prøvet at tage ud på et nyt spot, som jeg egentlig aldrig har været på før. Jeg har taget ud på Knudsode ude ved Nyborg. Så det er normalt en sommerplads, men jeg vil lige prøve at gå ud og se, om der er noget. Sidste weekend var jeg tæt på her, der var vi ude på Slipshavn, som er 1,5 kilometer herfra. Der tog knægten jo en rigtig fin på 47, så lad os se, om der ikke er noget ude ved Knudsode. Jeg har fluestangen med i dag. Jeg har sat min lille orange reje på. Den plejer jeg godt at kunne fange på, så nu vil jeg gå med flueknippen og se en fin udsigt ved broen. Det kan næsten ikke være bedre. Så nu vil jeg gå om og se, om man skulle være heldig, at der var en fisk eller to, som vi bider på. Men I siger med, når vi kommer om til vandet, at vi vil være ved vandet. Det er perfekt, det her. Der er ikke så meget vind, men alligevel et par småbølger. Der har været østenvind hele ugen, så jeg har ikke tur at køre ned på min lokale spot. Sidste weekend, der var møg beskidt dernede. Så det var jeg næsten kendt, der stadigvæk er. Men så tænker jeg, at prøve at køre herud. Der er vinden ligesom lidt mere på siden. Og jeg har aldrig været her før, som egentlig er en fejl, da det er en konge sommerplads. Der er altid mange, der fisker hernede om sommeren. Men har molen på den ene side, og fyret på den anden side. Jeg mener, det er spot 26 i vores fine bog. Det her, det ser fint ud, så vi starter bare stille og roligt ud her. Der er ikke så meget hokus pokus. Så vi starter stille og roligt fiskeriet her. Jeg har set på Google Map, at der skulle være sådan et lille forsigtigt tangbælte sådan helt ind under land her. Så lad os da bare starte med at få fisket det af. Så kan vi altid gå ud på nogle revler og noget senere, hvis det er interessant. Men der er sådan et helt fint mørkt bælte ude foran mig. Masser af mørk sten her, så lad os da se, hvad der sker. Men nu fisker jeg hen af rundt fyret. Jeg har vinden inden for den rigtige side. Lidt modvind, men det er ikke noget vind i dag, så det er ikke noget, der gør noget. Men jeg har den inde på en rigtig skulder, så det kan næsten ikke være bedre. Et svært sted at fiske her om vinteren. Der er mega store sten. Der er ikke noget strand at gå på. Det er tang, kæmpe sten. Så det er noget med at gå ud og stille sig. Tag nogle kast og gå videre og stille sig. Der er ligesom sådan nogle lyse pletter på bunden, hvor der nærmest er sådan noget perlestens størrelse, så der er sådan nogle plateauer, man lige kan stille sig ud på. Det er faktisk meget godt, der er det. For der var det jo næsten umuligt at fiske her. Men der er sådan nogle steder, man lige kan gå ud. Og ellers fungerer det meget godt her. Det er fin sidevind, så det er til at fiske her. Der er bølger. Der er lige en spinfisker, der har overhalet mig. Han har lige været over på badestranden, hvor han sagde, at der var masser af undermål over. Men det er jo de små grønlændere. Det er også mega hyggeligt. Men han er efter den store, så han må ud og give den gas. Men Knudsode her, det skulle jo være en formidabel sommerplads, har jeg læst mig til. Det er som sagt første gang, jeg er her, selvom man kan sige, at jeg er jo nyborgenser og så videre. Så det er jo lidt mærkeligt, at man aldrig har fisket herude på Knudsode. Jeg har fisket ude på molerne som knægt, når man skulle fange torsk og fladfisk. Men det er da også det eneste. Så nu vil jeg ude og prøve de lokale spot af. Jeg har jo som sagt altid været med ved Kajbær og Torp. Og det er jo bare fordi, det er dejligt nemt. Nu tænker jeg, nu kører jeg ud på Knudsode, fordi der er den her
nordøsten vind stadigvæk, som gør vandet ned på min vante spot, det er bare mega beskidt. Så jeg er taget herud. Det tager mere at gøre. Der er en lille smule ålegræs her, men det er da også det eneste. Men det fanger mine flue heldigvis ikke så tit, når jeg kører med enkeltkrog her jo. Men vi må se, hvad dagen bringer. Det er koldt. Der var is på ruden i morges. Det går at læse rundt omkring. Det er ikke fordi, at vi har fanget så meget. Billederne, der ryger på Facebook, er også kun de få, der lige har fanget den store. Så kan de lige sætte et trofæbillede op. Det har jeg også selv gjort, hvis det var mig. Men det er ikke fordi, det bliver fanget så mange fisk. Men det er hyggeligt at komme ud. Det er jo det, der er det vigtige. Og jeg har taget fluestangen med i dag. Det er jo sådan set det allervigtigste. Fordi det er den, jeg skal i gang med at fiske noget mere med. Som I nok kan se, så har jeg lavet et hav af bindevideoer. Og det er simpelthen fordi, nu skal flueæsken fyldes op. Og jeg skal være lidt mere seriøs med det her fluefiskeri. Jeg skal vende mig til at lade spindestangen være hjemme. Og ellers så skal det være fordi, at jeg tager en hyggetur med knægten, som jeg gjorde sidste weekend. Hvor vi begge to lige tager spindestangen med og traver et par kilometer. Se om der ikke er lidt fisk, men når jeg ellers selv skal ud, så skal jeg se, om jeg ikke kan favorisere fluestangen en lille smule. Jeg elsker jo at binde fluerne, så hvorfor skulle jeg ikke også fiske med dem? Det vil jo være meget forkert andet. Ja, det viser. Men jeg fisker videre henad, og I ved jo, I kommer med lige så snart, der sker noget. Jamen, så fik vi lige skiftet fluen. Jeg har jo stadigvæk min famøse winterbox med. Der er da lidt forskelligt i. Jeg har lige prøvet at sætte kløverfisken på. Bare for at prøve et andet fornuftigt. Men jeg har masser af gode farver, så der er masser at skyde med. Det er nu mega hyggeligt, når man har fået fluefiskeri til at spille. Når man har fået fundet den rigtige line og den rigtige skydeline, det rigtige skydehoved. Man får bundet sine fluer rigtigt, og jamen, så er det simpelthen bare dejligt at komme herude på kysten og få fisket. Det er ikke sikkert, at vi fanger noget, men det er mega hyggeligt. Jeg har også kaffekanden hængende om i baglommen på jakken, så hvis man får for kolde fingre på et tidspunkt, jamen, så er det jo muligt at lige få en tår kaffe og varme sig ved. Men det er jo simpelthen en fornøjelse. Og fisk med fluestangen her, når det bare spiller. Og især når vinden den lige står rigtigt i dag, jamen, så kan man jo simpelthen skyde linen af pommeren til, så den løber helt ud i enden af hjulet. Det er jo dejligt. Så, jeg er i hvert fald glad for, at jeg fik taget mig sammen til at få det der fluekastekursus. Så jeg ved, når jeg laver fejl, hvad skal jeg rette op? Og jeg har lært at se, når man laver de og de fejl, jamen, så kan man rette ind i kastet. Det har simpelthen givet mig mere, end jeg selv kunne have trænet på et par år. Altså. Det var simpelthen de bedste penge, jeg har brugt på fiskegrej. Det var simpelthen det kursus derude. Jeg tror ikke, det er vigtigt, hvem der træner. Jeg tror bare, det er et spørgsmål om, at man skal ud og have lært sine fejl og lært at rette dem. Også de fejl, som jeg egentlig ikke havde, jamen dem stod vi og provokerede frem, og når jeg så linen tæt sig på den og den måde, jamen så vidste jeg, at det var den og den fejl, jeg havde lavet. Så det var mega godt. Men nu får jeg fisket lidt flue her. Håber selvfølgelig på at få lidt fisk, men ellers så får jeg i hvert fald frisk luft. Jeg går i gang med at fylde flueboksen op til foråret og sommersæsonen. Så når fiskeriet rigtig går i gang i marts, jamen, så er boksen klar. Det bliver mega nice. Jeg har min boks her med i dag. Jamen, der er lidt forskellige vinterfluer, som I nok så lige før, da jeg skiftede. Så jeg har da en masse med pink og fluorescerende og lidt hissige farver. Men det, jeg er i gang med derhjemme nu, det er at fylde boksen op et med klassiske fluer, og to med nogle mønstre, som jeg tror på. Så jeg har bundet Brenda og Brendas mor,
Jeg har bundet Fugi, som er en af Claus Eriksens fluer. Jeg har selvfølgelig nogle rejer. De rejer, jeg har i boksen i dag, jamen, det er jo sådan nogle hissifluiserende nogle. Dem, der skal i sommerboksen, det bliver jo tan, sådan nogle transparente. Jeg har bundet transparente baitfish, så jeg sætter egentlig, ja, hver anden aften gør jeg det i hvert fald, og støvsuger nettet, for lige at se, om der er nogle fluemønster, der er interessante. Så jeg sætter jo egentlig bare at støvsuge andre fluefiskers videoer på YouTube, ligesom jeg selv laver dem. Og det er jo mega spændende, og jeg håber jo også, at der er nogen, der støvsuger min kanal for spændende videoer. Det er jo rart, man kan bytte på den måde. Og det bliver jo typisk en variant af en variant. Men når man ser en flue, og man tænker, den der, den er godt nok fin, jamen så binder man den, og hvis man synes, den skal være lidt anderledes, så gør man det. Det er jo også det, jeg har gjort med min kløverfisken, jeg fisker med nu, som jeg tog en rigtig fin på, det er sidst i november. Ned på kløverhagen, det er jo derfor, jeg kalder den kløverfisken. Jamen, det er jo en flue, som er inspireret af noget baitfisk, men farvekombination og måden, den er bundet på, jamen, det er jo en måde, jeg har synes, at det kunne være vældig smart. Og det kunne jo fange fisk, så den er jo ligesom afprøvet. Og sådan er det med de fleste mønstre. Jeg tror ikke, der er noget, der ikke fanger fisk, hvis det bare ligner mad. Det gælder om lige at få fundet den rigtige farve eller den rigtige kombination, og så gælder det om at få ens flue eller blink forbi, hvor der er fisk. Om det lige er bundet på den ene eller anden type materialer, om den lige har det ene eller andet genskære, om det samme med blink. Skal det være rød, skal det være kobber, skal det være hvid, skal det være pink, skal det være gul eller grøn? Selvfølgelig nogle gange så har farven noget at sige, men jeg tror nu 90% af tilfældene, der er det et spørgsmål om at få ramt fisken. Simpelthen få kastet ud, hvor fisken står. Og så enten så har man spolet ind på en måde, der provokerer fisken, eller også så er den bare sulten og skal have noget mad. Men jeg vil fiske videre henad. Det er jo en pragtfuld morgen. Der er sådan en frisk vind ind på venstre skulder. Det er jo fint, når jeg er højre hånden. Og solen er ved at stå fint op. Fiskekutteren er ude, og ham spinfiskeren, han har taget benene på nakken ned ad kysten, så det er fint. Så jeg gik godt lidt langsommere nu her, for lige at kunne være sikker på, jamen det næste stykke, jeg fisker på, jamen, så er det ved at være kvarter 20 minutter siden, han har pløjet det igennem. Men I siger mænd, jeg når der med. Jamen, det var så fiskespot Knudsode ved Nyborg, ude ved broen, ude ved det gamle bilfærgelejre. Der er ved at være alt for mange gående her. Der er sådan en sti bagved her. Så I bruger bænksætter det. Der er folk gående, og hvis jeg fortsætter videre, hvor jeg var på vej hen mod det fiskespot, der hedder Slipshavn, jamen når jeg så fluefisker, så min baglin, den kommer stort set op på stien, hvor folkene går. Og der er bare mange folk ude at gå ture lige nu, så jeg har valgt at gå tilbage her, og tror jeg, vi er på mig et nyt fiskespot. Jeg skal lige finde ud af, hvor jeg vil køre hen og give det en chance. Det åbnes ud. Mega fedt fiskespot. Det skal jeg huske at bruge noget oftere. Men der er alt for mange mennesker ude at gå ture. Det her corona og folk derhjemme, det er jo rigtig fint, folk kommer ud i naturen. Men altså, man, de går langs stranden, de går på stierne. Det, børnene går og kaster sten i vandet, det kan man jo ikke sige, de ikke må. Men der er alt for mange mennesker lige her på sådan et populært gåtursted. Så nu vil jeg prøve at finde et sted, der er lidt mindre folk, der kommer gående, som er lidt mere svært fremkommelig, så er jeg sikker på, at jeg højst møder en lystfisker eller to, og ikke en 100 mand, der er ude at gå tur. Og børn, der kaster sten i vandet, må de gerne. Men det gør bare, at jeg ikke kan fiske. Så knæk og bræk derude.